Der nu skal du starte. Der nu. Er det her Danmarks højeste Lego-tårn i en stue? Ja, den er faktisk flere. Den er højere end 4 meter, faktisk. Højere end 4 meter, faktisk. Nej. Den er faktisk kun 2 meter lang. Jeg tror, den er mere end 2. Jamen, så er den 3 meter. 2,5 måske. 2,5 meter. Det er fedt, det her. Men det kan godt tage lang tid, hvis den vælter. Det er derfor, vi prøver at lave en video, så alle de kan se.